Jeg hedder Nanna Rosemann Holland Bastrup. Jeg bor og arbejder i København. Mit hovedtema er identitet, hvor jeg undersøger censur, iscenesættelse og transformation. Min værkproduktion er baseret på ideen om, at alt nyt bygger på noget gammelt. Det vil sige, at jeg recycler mine tidligere projekter i de nye malerier. Her ser man også i baggrunden en ældre papinstallation, som jeg her i maleriet har iboet forskellige masker. Et mindre værk, jeg har lavet, er dette her. Der ser man en mand i en lille sejlbåd nærme sig en ø. Om det er en farlig ø eller en knap så farlig ø, det må så beskueren finde ud af. Og her er også et andet værk, som egentlig er lidt ting som en kommentar til kulturpolitikken herhjemme, som jo endte lidt i sort snak, men heldigvis kom der handling til sidst. Her ser man to personager stå og snakke med hinanden. Og udover de værker, jeg har her i mit atelier, så har Gallerien B faktisk allerede nogle nye malerier, jeg har malet. Der kan blandt andet nævnes billedet Schon bestellt, aber noch nicht abgeholt. Lidt den følelse af, at man har så mange projekter, man skal i gang med. Allerede så mange planlagte ting. Men man kan ikke rigtig komme ud af stedet. Det oplevede mange af os her under coronaen. Et andet billede er Wer kann mich hier etwas erklären? Hvor man ser en person med en tredelt ansigtsmaske, der kigger lige ud og til højre og venstre, og faktisk ikke forstår, hvad der foregår. Der er en robotlignende eller en astronautlignende person, der løber ud, mens legoklodser og andet falder ned. Og det er sådan en situation, hvor man faktisk ikke helt kan forstå, hvad skal man flygte, eller skal man blive? Måske også lidt en situation, vi alle sammen kender til her i denne mærkelige tid. Vi både har været igennem, men som vi også skal prøve at få en god slutning på.